Jamen, velkommen til Danmarks Sukkermuseum. Museet er drevet af en flok frivillige mennesker, som hovedsageligt har været ansat på sukkerfabrikkerne. De danske sukkerfabrikker er jo startet af C.F. Tiksen i årene omkring 1872-73. Sukker var det første produkt, hvor det gav noget eksport fra Danmark til hele Østeuropa. Det startede ude på Vestindien. Christian den 4. startede der i 1620'erne. Og så udviklede det sig, indtil vi solgte Dansk Vestindien i 1917, altså 100 års jubilæum i dag. Man skiftede fra rørsukker på Vestindien til roesukker i Danmark. Og alt det der var et eventyr uden lige. Selve historien og skildrer alt det, der har været med hensyn til udvikling af teknikken på fabrikkerne og teknikken ude i markerne, det er så fantastisk, at den historie, den skal fortælles.